Velkommen indenfor her i Unibet TV-studiet. Vi har besøg af Tipsbladets chefredaktør, Tipsbladet.dk's chefredaktør, Torsten Kjems. Velkommen til dig, Torsten. Vi skal tale lidt om de danske Superliga-klubber. Vi begynder med FC København i det her studie og høre, hvordan deres sæson er gået. Se fra dit synspunkt, Torsten. De bliver nummer to. De får sølv. Jeg regner lige ud af deres pointtal. Jeg kunne have givet dem guld i rigtig mange år. 8 ud af de seneste 10 år, men i år bliver det altså kun til sølv. Hvordan vil du opsamle eller summe op på FCK's sæson? Det kan godt være, at pointtallet ville have givet dem guld i andre sæsoner, men den her sæson rækker det kun til sølv, og det er på ingen måde godkendt. Og ser man på, hvordan sæsonen er forløbet for dem, så er spillet på banen heller ikke godkendt. FCK har haft meget svært ved at finde noget offensivt, der ligesom kontinuerligt er farligt. Har søgt og søgt, og aldrig rigtig fundet nøglen til, hvordan man ligesom gør, og kamp fra kamp til kamp. Jeg ved godt, at de har været ramt af mange skader undervejs, og specielt i den sidste halvdel af sæsonen, men ikke desto mindre, så virkede det som om, at faktisk fra starten af efteråret, at der var et problem med offensiven. Defensivt ender de som ligaens suverænt bedste, så der kan man ikke rigtig klandre dem, for de lukker ikke meget mere end nogen af 20 mål ind. Og det er stærkt. Og det er også nok til guld, helt sikkert, men hvis ikke man kan score ret meget mere end 40 mål, som det er tilfældet i den her sæson, så vinder man altså ikke guld, lige meget om pointene, de så ender med rent faktisk at være ret. Har de været for afhængige af Nicolai Jørgensen? Altså de gange, hvor han ikke har været med, hvor det så ikke har fungeret? Der er blevet lagt rigtig meget over på Nicolai Jørgensens skuldre, i og med, at Cornelius får den her alvorlige skade, og de andre angriber, der har været i truppen, ikke rigtig har kunne tage over. Så de har været meget afhængige af hans enkeltmandspræstationer, og han har også leveret okay, men man kan ikke lægge så meget pres på en enkeltmand, fordi det holder simpelthen ikke stærkt nok til på den måde, det fungerede i den her sæson. Og Per, vi har tjent mange penge, men vi har i hvert fald tit kommet spilforslag med FCK vinder med præcis et mål i løbet af sæsonen, og der har vi så været heldige, skråstreget dygtige, hvad ved jeg, og ramme det. Men de var jo mesterfavoritter inden sæsonen i gang. Hvordan ser det ud næste år? Der er de også mesterfavoritter. Til 1,85. Midtjylland giver 2,5, og det, der så sikkert vil glæde FCK-fans endnu mere, det er, at tredje favoritten, det er Brøndby. De giver altså 9 gange pengene igen som danske mester til næste år. Så man kan sige, allerede når vi kigger frem imod næste sæson, så ser vi det igen som et race mellem to heste. Og det er ikke FCK og Brøndby, men det er FCK og FC Midtjylland. Og Torsten, hvis vi kigger frem til næste sæson, hvor skal FC København? De er allerede begyndt at forstærke sig og få spillere til. Hvor synes du, de skal? De skal forstærke sig? Hvilke positioner? Jamen det, de har gang i, er indtil videre rigtigt nok. Altså, de har hentet Kasper Kusk, som kan passe ind på en kant, og de har hentet en slovensk spændende spiller. Vi kender ikke så meget til ham endnu, men Benjamin Verbic hedder han. Og de kan blive to rigtig, rigtig dygtige kanter, som kan sætte gang i noget af den her offensiv. Der, hvor de stadigvæk mangler noget, er for at vende tilbage til offensiven. Fordi Nicolai Jørgensen, ja, det kan godt være, at han kommer til at lægge det op som den ene af parterne, men hvem skal hans makker være? Vi kommer til at komme et stykke ind i sæsonen, før Andreas Cornelius overhovedet kan være i nærheden af noget, der ligner topform, fordi han starter sæsonen som skadet. Og Steve De Ritter, han har fået chancen mange gange, men han har simpelthen ikke vist sig dygtig nok. Så de skal ud og hente sig en angriber. PET er der forlydende om, at de skulle være tæt på at hente Peter Ankersen, som kan rykke ind på kanten og også skyde med frem, måske at lave noget ravage på kanten. Det vil være en fantastisk signing, hvis man får landet ham og har Kasper Kusk og Verbic, hvis han slår til, og så får hentet en angriber, så står det stærkt. Men hvilke muligheder, jeg ved godt, det er en stor klub, og den er attraktiv for mange, men hvilke muligheder er der for at hente en førsteklasses angriber, når man måske også som spiller ved, at om et par måneder så kommer Cornelius tilbage og rigtig gerne vil have den plads, og også har en stor position i klubben. Kan de godt hente en fra øverste hylde til den plads? Måske nok ikke for øverste hylde. Altså, de har været frem at sige, efter at Cornelius blev skadet, og Amankwa blev skadet, og Yusuf Tutu blev skadet, og hvem der ellers har været, at de har ikke råd til at gå ud og hente direkte erstatninger for de her spillere. De bliver nødt til at vente på, at de kommer tilbage, men de bliver nødt til at gå ud og gøre noget på den offensive del alligevel, fordi de skal have noget at skyde med fra dag et, fordi ellers så stikker Midtjylland af igen. Ja, for det skulle jeg altid sige, når man ser sæsonen, altså, hvor Midtjylland jo bare var de første 10 kampe, tror jeg, de ikke tabte og skrabede så mange point sammen, at de nærmest begyndte at afgøre mesterskabet. Altså, der er jo ikke råd til, de andre klubber ikke er klar, når vi går i gang, at vi midt i juli måned. Altså, man skal ikke være i form midt i august, så er det for sent. Ja, men det er rigtigt, og det er selvfølgelig også derfor, at de er så tidligt ude, som de er. Transfervinduet åbner officielt først nu her i midten af juni, og er blevet gjort større, fordi at de europæiske kampe kommer i starten af juli.
Og FCK, de har travlt, for de skal have sammensat en trup, som kan levere varen, og de skulle selvfølgelig også meget gerne i det europæiske gruppespil, så det gælder om at være klar fra første dag. Per siger, de er favoritter hos oddssætterne til 1,85. Er det også dine favoritter til at blive danske mestre næste år? Ja, den er svær. Jeg synes, FC Midtjylland har imponeret utrolig meget i den her sæson, og FCK har altså stadigvæk en udfordring i at finde den her offensive nøgle til, hvordan skal man ligesom åbne, og hvordan skal man vinde de her kampe fra kamp til kamp. For de har ikke været overbevisende, og det har de bare ikke været i mange kampe i træk i løbet af sæsonen. Der har været lysglimt undervejs, men der er lang vej nu, synes jeg. Hvad siger du, Per? Er det dine favoritter til at vinde? Eller er det kun dine kollegers og de favoritter? Jeg siger, hvis FC Midtjylland kan holde på det fundament, de har, og ikke, det er de jo ikke, altså med alle Benhams penge i ryggen, er de jo ikke tvunget til at sælge nogle profiler. De har sikkert en aftale om, at der er nogen, der får lov til at gå nu. Men jeg tror ikke, at Midtjylland forandrer sig nævneværdigt til næste sæson. Og til, også, jeg synes også, at 1,85, jeg vil kun spille FCK som danske mester, når også det er over 2. Og når du kender måske transfervinduet. Og når jeg kender transfervinduet, og jeg er overbevist om, hvis det nu skulle lykkes dem at hente. Thorsten har tidligere fortalt mig, at han ikke tror, at Bender har nogen fremtid nede i Wolfsburg. Og jeg kan godt fortælle dig, hvad der vil ske med oddset, hvis det bliver offentliggjort, at Bender han vender tilbage til Danmark og til FC København. Så får du heller ikke 1,85 på FCK som danske mester længere. Så vi er altså en lille snak om FC Københavns sæson og muligheder i den kommende. Vi samler op på de danske topklubber her i vores små studier. Så se de andre små klip her på siden, når vi så samler op på Superligaen.